Og oh, bommetje. Åh, oh, hvor? Fart lommen over. Det er jo fint, så er det. Du venter nu, du. Flash! Gitå! Gitå! What the fuck, man? Pogs på gader over. Ja, jeg fandt ikke en løn. Hvor er spøden det? Åh, du fik i min tanker, man skød apparater over. Hvor er værringen? Hvor blev det syv, da? Hvad da? Det er sit vyske sommer, tror jeg. Jo. Ja, jeg tror, I drømmer. Jeg skulle gå ind på en tvinger. Bowlingball om. Hvad koster dit tag 3? Ja, jo. Hej, kønte. Toch nu er de bedst relaxed, man. Vi zijn net op het RVL. Bowling. Oh, daar kan ik vlam vanaf. Hoeveel plekjes had ze nog? Twee. Hier zijn.